Vi har snakket lidt om, hvorfor det er, man skal vælge tysk A, opgradere tysk til A. Emilia, kunne du lige tænke dig at fortælle lidt om niveauet i tysk undervisning på A? Jo, altså der er plads til alle, uanset niveau, så det er ikke fordi, man vil så være mega god, eller at man slet ikke kan finde ud af tysk. Altså der er ligesom, ja, plads til alle niveauer på holdet, og man kan hjælpe hinanden. Ja. Og synes du, der er mange forskellige niveauer? Hvordan er det? Ja, jeg synes bare, det skaber sådan lidt sjovere undervisning, at der er folk, der er forskellige, og at der ikke alle er mega gode. Mm. Ja. Ja, fedt. Axel, hvad med mundtlighed? Ja, en af de ting, jeg synes er vildt fedt med tysk A, er, at man har jo, ja, selvfølgelig som et A-fag, og så et helt år mere. Så der er bare meget mere tid til at udvikle sig på det mundtlige, så man får et mulighed for at udvikle et meget mere flydende sprog, som sådan rent faktisk er brugbart i verden, i modsætning til måske meget det, man når at lære på tysk B. Ja. Og Amy, du kan fortælle os lidt om de emner, vi har arbejdet med måske. Ja, altså lige nu der arbejder vi med et kæmpestort Berlin-emne, hvor vi blandt andet har snakket lidt om Berlin i 1920'erne, og ja, generelt bare Berlin. Og det er også super rart, til, når man skal til eksamen, fordi så har man nemmere ved at perspektivere til forskellige ting. Ja. Og så har vi også varieret rigtig meget i det, vi laver. Så det er ikke kun tekstarbejde, det er ikke kun grammatik, det er sådan en blanding af videoer, film, tekster, grammatik, og så sidder vi heller ikke bare stille på vores stol, vi bevæger os lidt. Så man bliver ikke træt, det er, altså øjnene klapper ikke i, i tysk. Nikita, hvordan var din oplevelse med at få tysk af i forhold til det her med, at om man skal være flydende i tysk eller ej? Jamen, det var egentlig rigtig positivt, for jeg havde en frygt om, at jamen, når du vælger tysk AM, så skal du være flydende, og jeg havde en kæmpe forventning om, at jamen, alle, der valgte tysk AM, de kunne det helt perfekt, altså. Og det har jeg måske lige også lige fundet ud af, at der er plads til at lave fejl, og det er okay, hvis du ikke er flydende, og så gennemgår man bare det, og så ja, har du lært det. Melissa, det kan være, vil du ikke prøve at sige det om, altså, hvordan er det at komme ind i en klasse, hvor man ikke kender alle, og man skal tale et fremmedsprog? Er det ikke også grænseoverskridende? Jo, altså det var det lidt i starten, fordi man sådan, altså man var jo ikke alle sammen på det samme niveau, men jeg synes, at det, altså det er mere comfortable på en anden måde, og det er hyggeligt, og der, ja, der er plads til alle, og ja, når man har tysk A, så får man lige et, altså et ekstra skridt på vejen, altså for at lære sådan ordentlig tysk i forhold til tysk B, hvor det er meget, ja, det basale, men sådan, altså tysk A, det er altså sådan tysk, man kan bruge.